der ved jeg jo ikke nødvendigvis, hvad IP den her har. Fordi, hvordan vi ser det på den anden? Det er fordi, vi stod det på den. Den kommer her. Kommer jeg i tanke om nu. Det stod på den der, lige snart den er bootet. Så det er det helt lille panel. Ja. Det, der er Fly, Pro og Extreme. Og så har jeg åbenbart mistet en gummidug, som jeg lige glemte at erstatte. Yes. 212. Og der er mere end user license. Ja, men der har vi det sædvanlige her. Den her gider ikke give mig en introduktion, så vi gør det selv. Nogle gange, så kan man ikke autodiscover ting. Så skal man selv finde dem. Og så var det der med, at jeg synes, jeg skulle kunne taste nogle IP'er. Det kan jeg ikke. Men hvis den ikke kan autodiscover noget, hvad kan du så bruge en IP-adresse til? Hvis den ikke kan se IP-adressen, hvad kan du så selv bruge IP-adressen til? Er der noget andet, man kunne skrive i stedet for? Navnet på dem. For eksempel? Det her, det er et Canon CR-N300. Prøv bare manuelt, og så skal vi jo hjælpe den her. Sige 224. Og der er ikke noget adgangskode på kameraet. Connect. BirdDog-kameraet, det er et BirdDog X1. Der var den. Eller, det vil sige, det er fordi jeg ikke kan stave. BirdDog X1. Det er der jo ikke noget, der ved på deres default-liste. Nu snyder jeg lige herovre og kigger her. Er det så fordi, den så ligger over på Discover Devices, så den ikke viser det over på manual? Eller er det mig, der er blind? Jeg synes ikke, jeg er blind. Det er sjovt, den viser den ikke på den manual. Og show concepts, hvad det så end er for noget. Der var en forskel. Men den hedder jo bare, så er det bare den der. Ja, det er også den noget. Okay, så der er en forskel på, fordi concepts, det er så et eller andet begreb, jeg ikke har beskæftiget mig med endnu i det her. Ja, der gør jeg, at der er en eller anden forskel. Der, IP. 1070. Safe. Det tog den også bare helt af sig selv, uden noget som helst bøvl. Så lad os lige prøve den en gang. Så hele den liste, det er devices, der ligesom er understøttet. Der er over 400 apparater på den liste. Det er bare en til mini den der. IP. 72. Ja. Bum. Camera control på PTZ Fly. Og så tager vi og siger, at vi skal bruge Canon kamera og BirdDog kamera. Og så kan vi det bare lige med det hele her, hvis vi smider tage det all-routing på. Så skal vi bare være sikre på, at vi skal hjælpe den her, fordi den japaner går. Ikke vil vælge en for mig. Det var ikke route to, og det er route to program. Og den her. Bummelum. Og
Så prøver vi lige at se, så tager vi den der. Den der fuld sving her. Og den der. Ja. Så det var jo egentlig... Det var jo egentlig bare det. Det gik lynhurtigt. Ja. Det jeg så der var, at der blev sat 2 kameraer op, og at der kom både tally-lys og routing trigger tilbage til ATEM'en. Så det var, så den det var hele pakken, der kom på på et halvt minut. Det tog i hvert fald ikke lang tid. Når man bare ved, hvad man skal. Præcis. Hvis jeg nu gerne vil have en ATEM cut-knap på knap nummer 5. En ATEM cut-knap på knap nummer 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det er den dernede. Jamen, så lad os lige se en gang her. Så har vi den der. Så tager vi transition, cut. Der er ikke ned til det. Sådan. Det var det. Det var det. Skal vi se, om vi kan... zoome. Jo, okay. Nu vil jeg gerne have en ting mere på knap nummer 4. Ja. Og jeg vil faktisk... Vi talte tidligere om, at man kan gøre flere ting fra en knap. Ja. Jeg vil gerne have, at når du trykker på den knap, så henter vi preset 1 fra Canon-kameraet og henter preset 2 fra BirdDog-kameraet. Ja. Lad os prøve en gang her. Vi starter med Canon. Preset. Preset store and recall. Det må næsten være det. Det er jo recall i hvert fald. Men... ja. Det er ikke meget... Jeg skulle ikke se, at det er den her preset. Det vil jeg næsten synes var det mest oplagte. Toggle 2 options, toggle and hold, trigger action. Ja. Jeg tror måske igen, vi har ledt dig lidt på afveje. Hvis du kigger i listen her over forskellige punkter. Det er også en der presets. En lille detaljeforskel, kan man roligt sige. Så en preset recall. Der var en der. Preset 1. Ja, hvis vi kan hente preset 2 fra Canon-kameraet. Add behavior. Jeg vil gerne, ja, der skal være multi-behavior så. Det var så måske faktisk ikke det, jeg ville. Okay, det vil jeg lige prøve igen, for jeg tror ikke, det var den der, jeg skulle have fat i. Så jeg tager lige prøve igen. Så vi skal have en recall der. På den der. Og så change behavior. Spørgsmålet er, om jeg så tilføjer en behavior, men det er jeg ikke sikker på. Og hvad synes du, var der et specifikt preset, du gerne vil... BirdDog-kameraet preset 1. Ja. Spørgsmålet om jeg har 2 opførsler lige nu, eller om jeg bare har smidt mig selv. Det ser ud som om jeg har smidt mig selv. Det kan sgu være der, så det skal være en add behavior, jeg skal ud i, for at have 2 opførsler. Så det er en multi-behavior. Ja. Og så er det en multi-behavior her. Og så skal jeg på en eller anden måde finde ud af, ja, okay, det var så måske der. Det var måske egentlig ikke så kompliceret, når det egentlig kom til stykket. Så det var Canon deroppe, og så har vi BirdDog hernede. Recall preset, og det er preset 1. Det skulle faktisk være det. Der skete noget på en kamera.
Og så tror og så recall. Så kom det okay. Og nu flyttede Canon så selvfølgelig ikke. Fordi den allerede den stod der allerede. Okay. Så vi fik den til det. Nu vil jeg spørge, kan du tilføje en tredje kommando, hvor Atem laver et cut efter et sekund? Det kunne da godt ske, vi kan lave en... det er spørgsmålet, om man kan lave noget delay på det her. Det kan man nok. Trigger action. Ja. Det vil jeg jo tro, at det var der. Så er det sjovt, at der skulle være noget med det at gøre. Der er ikke noget, der er ligesom noget med delay, eller sådan et eller andet, noget timeout, eller et eller andet sådan noget, jeg vil. Nej, du har ret. Prøv at se, her er der sådan en skillelinje, hvor du kan gøre det her stykke bredere, og prøv at gøre det lidt bredere. Der er en delay derude. Det er lige præcis den, jeg gerne vil bruge. Device ID. Den skal bare køre en cut, og det skal den gøre med... Altså det delay, er det i millisekunder? Eller? Ja, det er det. Så 1000 stykker skulle make the deal. Lad os se ad. Ja, så bare lige for sjov på, at jeg kamera lige skal fise ud til nogle andre placeringer. Så når jeg trykker på den, så skulle de begge to stå der rundt, og så efter et sekund, så skulle den gerne cut til den der. Den kom der. Og det gjorde den. Ja. Fedt. Du har lavet en knap, der sender 3 kommandoer. Ja. Sådan. Altså, bortset fra, at man skulle lige forlænge vinduet, så man sidder og leder efter en delay, men det er selvfølgelig, det er på alle tingene. Så cool. Ja. Altså, jeg tror, det var det. Jeg er sgu meget tilfreds. Jeg stopper optagelsen herhenne. Ja.